Grip, jeg synes, du skal fyre en intro på vores gamle map. Det synes jeg godt nok ikke, jeg skal. Så er det The Mission. Okay. The Mission er elst. Jamen, vi er hoppet ind på EverPvP for at spille noget. Og du skal jo huske at sige hej eller sådan et eller andet. Ja, du kan ikke bare starte. Du kan ikke bare sige, vi er hoppet ind på. Okay, okay. Hej YouTube. Vi hoppet ind. Nej. Nå, det er ikke en af de videoer, eller hvad? Jo, men så er det mig, gør det. Hej YouTube! Ja, så skal du fortsætte din hat. Okay, vi er inde på EverPvP for at spille noget survival games, fordi Jens han har fået sat vores gamle Matrix map op som et survival games map, så vi er her i spawn, og så er der nogle ting, som ikke var her normalt, så vi skal rende rundt og nakke hinanden. Yeah. Fucking god intro. Hej Griberino! Jeg er stadig ikke kunnet noget. Nej, fik dit fire aspect lort. Årh, hvor Kova han går bare efter killet, altså. Jeg lader bare jer to fight det. Hvor skal jeg gå ind henne? Ha! Så skal jeg nok sige det. Se sådan der, så smadrer jeg dig bare med den her nu. Den er færdig lige om lidt. Nåååååh! Det var ikke fortjent. Det er ikke godt, ja, det der. Drabsfri periode. Må jeg godt sige en ting, der er alt for meget. Slice. Hvad er det du? Hvorfor nakker du mig med en hånd? Gør jeg heller ikke. Wow. Slice-vuggen kunne ikke klare Saki MC. Det var da lidt fjollet af dig. Jeg havde en kartoffel. Han kaldte det lige en kartjøffel. Kartjøffel? Kartjøffelhelten. Wow. Så der var en tøffelhelt. Wow. No, Saki. I'm gonna die now. Wow. Jeg har bare alt muligt shit. Hvem er det på fra Matrix, der prøvede at plante sådan nogle her Grip. Ikke endnu. Grip! Du dræbte mig før! Grip! Nej! Så er der en grip. Revenge. Cool. Man kan sige grip. Nej, for det var mig, der døde. Nå, rip, Saki. Så. Okay, vi er enige om, at vi går ikke efter hinanden til at starte med. Vi går efter dem. Vi mødes i midten. Er I klar? 10 sekunder. Jeg blev født til det her, dreng. Fem. Ja, det gjorde jeg ikke. Nej, jeg fucking... Min krop er slet ikke til at kæmpe. Jeg er en elsker. Hvor nu kæmpe? Wow. Du er sagt i latteren. Og man er ikke i tvivl, altså. Fire skade. Ja! Nej, døde. Vi døde begge to. Men hvad? Nej, du døde. Hvorfor sagde den, Koba? Vi bliver altså nødt til lige at... Vi er ret forsvars... Jeg har fundet en grip. Wow. Jeg tæsker ham. Okay. Jeg har fundet en spiller, som ikke er nogen af os. Er det ham der, I Joe? Det er ham her, John-fyren. Joe-mom? Jeg kalder ham bare John-fyren. Wow, I unger var totalt i to. Vi er ret cool på den måde. Det er jul, det er cool, det er nu, man hygger sig bedst. Det er Saki MC i Matrix SG. Det er fornøjet, glemt i øjet, flækker folk med kølletøjet. Jeg stopper nu. Ej, Kova, nu bliver det... Det var sværet, jeg mener. Decideret upassende. Jamen, det er jo ikke mere passende. Det er mest. Eller river. Jeg har ikke armor nok til at tage dig ud. Bare... Jeg har ikke lyst til at danse med dig lige nu, faktisk. Det er bare blive væk, tak. Jeg tager lige en rundtur, finder noget gudstof inden. Hold op, der er masser af mennesker, der står og spektater. Så er der bare poison. Der står alle spektater. Nej, rip. Don't. Ah. Nej! Oh, ja. Sådan en mission. Den evige toer kom nummer 1. For du ufortjent. Det var altså godt, det der grip. Nej, det var, jeg døde. Jeg havde et liv tilbage, og så gik vi på hinanden. Okay, jeg ved bare, hvor alle indertjes, de er henne åbenbart. Ja, det er da klart, du har været til at placere. Jamen, jeg har sat rigtig. Jeg ved bare, hvor alle de kister, jeg selv har placeret, er henne. Jamen, der er godt nok også mange, jeg ikke ved, hvor er alle dem Christian, mission, han bare har sat i dag. Jeg har placeret 10 ender chest et sted. Nej, det tror jeg alligevel ikke på. Nej. Det er bare det samme sted, du går over og tager dem hver gang. Jeg er ikke en douche. Ja, Maja? Jeg er en douche, dreng. Ej, hvem er... Nej, jeg har ikke noget våben, jeg bliver dræbt. Jeg er allerede død. Det er ret dårligt spillet. Jamen, der kom en nede i Matrix Awards rummet og dræbte mig. Øj, der er en der. Ah, en araber efter mig. Det er mig. Altså, med vilje at Redstone ikke duer, er det slået fra, eller hvad? Ja. Okay. Ah. Grib den der. Han greb den ikke. Eller, det ved jeg faktisk ikke lige om. Det er jeg ikke sikker på. Der er faktisk kun 19 minutter tilbage, dreng, så jeg har så godt som vundet.
Okay, jeg giver op så. Og jeg tak. Har fundet en her, jeg har killet på, tror jeg. Det er et sikkert kill. Åh, skal vi... nej, der er... Skal vi tage ham her? Slice? Det kan du godt, så kan jeg få noget. Jeg har ikke noget som helst. Jeg har ingen mad, ingenting. Okay, jeg fik ingenting. Nej, kun har dig. Sådan er det, når man bare prøver rigtigt at... Og være så grådig. Åh, jeg har ikke rib. Nej. Har du et våben eller et eller andet? Armer. Jeg har ingenting. No! Ja, du kan få det. Han har diamantsvær. What? What? Øj, hey, nej, der er en eller anden. Ah, han har diersvær. Det er Mishan, jeg har fundet din... Ja, det var ham, der nakkede mig. Dit nemesis hedder det. Jeg nakkede dit nemesis. Nice. Han havde en ven. Åh, han har en poison. Jeg bliver nødt til at nakke ham hurtigt. Ja. Jeg dør af sult nu lige om lidt. Wow. Hvor er det spiller det henne? Ah, jeg bliver bare nødt til at æde alle de her æbler. Der er også en økse. Tak. Okay. Er det bedre? Hvad er Sidia svær? Okay, det er det samme. Ja, seks personer tilbage. Jeg har fundet en eller anden fra Kajabai. Han er under jorden, hvordan kommer okay, det? Okay, skal jeg bare dræbe dig, Slice? Er det det, vi er ude i? Han skal ni. Hvorfor ved du det? Hvad har jeg ikke gjort? Lave. Vi er ikke så mange tilbage nu. Nej, au! Jeg har ikke fået mad! Åh, det er så træls folk. De bliver ved med at sige det samme. Grib, du får enige nu. Nej, det er Koba. Nej, lad være! Okay. Det er kun os, der er tilbage jo. Er det det? Nej, jeg er tilbage. Prøv at høre her. Hvis der vi venter 16 minutter, så er det deathmatch. Vi gider ikke vente for deathmatch. Jeg tror lige, jeg skal have sat tiden ned, så det kun er 10 minutter herinde. Må vi nakke hinanden nu? Jeg kan ikke lide det, okay? Okay, så må vi godt nakke hinanden. Jeg brødes mig ikke om det. Alle de kister, jeg finder, er tomme. Slice, så kan jeg komme efter dig, så er du advaret. Ej. Nvidia OpenGL driver detected problem. Det er selvfølgelig så et sidste tidspunkt at crash på. Sådan, Slice. Men det er også et easy kill. Står jeg ikke bare der i døren nu? Nej, du er lukket ud. Nå, det gik stærkt alligevel. Folk gætter på det at rage quit. Jeg synes, det er lidt sjovt. Nå, jeg følger efter dig, Saki. Ja, cool. Jamen, jeg følger efter en eller anden på mit kompas, der siger, at han skal være den her vej. Man ser på kompasset. Oh shit. Så er det bare deathmatch. Hvor mange er vi? Vi er tre. Det er jeg, ja. Det er Grip, Kova og Saki. Ja. Grip, Kova og Saki. Hvad er det for noget med kompasset? Vi kan lide at kompasset, hvis du højreklikker med det, så viser det hen til nærmeste spiller. Eller hen til spiller. Nej, nej. Det vidste jeg ikke. Nej, Grip. Kova, vi bliver nødt til at gå imod Saki. Nej, I gør ej. Eller skal vi ikke drakke, at man har det? Jo, I kan. Skal vi ikke gå sammen mod Saki? Nej! Ja, det gør vi. Slap af det dårlige stil, det der! Saki er på hjemmebane. Slap af det gode stil, det der! Jeg er død. Lad være med at stå og fiske. Han fisker en torsk. Slap af, vi er lige dårlige. Du har en meget bedre våben. Ja, nej. I don't like to be fisket på den måde. GG, Saki. Det er sat med. Hvis der er en ting, jeg gerne lige vil have, at du retter, ikke? Det er, at du kalder arenaen Matrix med stort M. Det tror jeg ikke, jeg kan. Åh, jeg får det dårligt. Jeg ved det godt. Ja, jeg tror, vi skal til at oppe os lidt. Vi er slet ikke nok nu. Vi er helt outmatchet. Vi bliver nødt til at virkelig holde sammen. Ja. Los, jeg ved godt, det lyder hårdt der, ikke? Men måske skal vi rent faktisk være gode til spillet. Nej. Ikke det, alt andet end det. What? Der står to over på din, Saki. Jamen, det er fordi, at jeg prøver at være dobbelt så god den her gang. Okay, jeg tror bare, jeg lader være med at tage noget fra startet. Det er lige væk. Okay, vi skal væk, Grip. Jeg hopper med dig den her gang. Okay. Så fordi så går vi i samme steder, så tager vi de samme chest, så får vi ikke noget loot, og så får vi begge to penis. Ja. Wow. Det er en super strat. Hvorfor er du ikke her, der var en ender chest? Ja, der var ikke rigtig så meget ellers. Jeg har diamonds hver, 5 diamonds. Okay. Hvorfor virker den der? Hvis du finder en stick, ikke? Ja. Så klarer vi det super godt. Hvad så er det med sin, hvad virker ikke? Der kommer en der. Benjamin kommer og giver mig penis nu. Min dims op til... Benjamin skal ni. Er det redstone, der ikke duer? Ja. Det kan godt være, det redstone, der ikke duer. Jeg skal nok... Nej, det var mere slimeblokken. Jeg har ikke noget HP. Jeg bliver nødt til at gemme. Det kan godt være, fordi den ikke fungerer der i så. En stenøkse til dig, Grip, hvis du har sådan en. Nej, jeg tror det går. Hvor er en? Men Grip, du må ikke gå fra mig. Jeg er lige gået fra arenaen. I see bis. Grip, du er gået fra mig. Jeg er hende ved arenaen. Grip, jeg kan ikke lide at være alene.
Jeg kan ikke være med i min ting. Jeg dør. Hej, Grip. Uh-huh. Du har bukser. Wow. Jeg er så dårlig til det her. Jeg har også en stenøkse. Nå, Grip, nu skal vi ud og dræbe folk. Jeg har sådan en der til dig. Vil der komme en derovre? Der er en, der står og skyder på mig. Grip, han vil have min krop. Han skal ni. Han har en bue og sådan noget. Oh, nice. Vi skal efter ham. Der er også en, der står ind og croucher ind i det der vildt i overhovedet. Der er også en, ja. Der er 12 i live. Han har ikke meget liv, tror jeg. Nice, det der Grip. Der er en anden her, som heller ikke har særlig meget liv. Han er død. Jeg har en pind. Hvis I er... Hvor er I henne? Vi er henne ved piratskibet. Okay, pause, fordi jeg er henne med King of the Ladder, og der er en, der er på vej op efter mig. Okay, men jeg kommer hen til dig. Og jeg har ingenting. Dun. Oh, nej, hvor er du? Er du helt oppe? Ja, det er en cashew padder. Ja, wow. Og jeg skyder ham ned. Det er Fred. Slap af, han blev bange. Han kommer efter mig. Dreng, vi siger stik for et våben, ikke? Ja, jeg har stensvær til dig. Oh, det er i orden. Nice. Du får et diamondsvær, hvis der. Hvis der vi finder et crafting table, så kan du få et diamondsvær. Fordi så har jeg diamond. Okay, pind her. Okay, her, tag lige alt muligt lort. Så han kan få et iron-sfærd, fordi du har diamanter. Ja, det er kun fair. Så er der et i spawn. Jeg kan se en, der er i spawn, så kan vi bare sige nak ham. Okay. Der er to, der er i spawn, så kan vi begge to lige få enis. Øj, de har ikke særlig meget gear. Jo, han har masser af gear. Jeg kan sige grip. Jeg får slag for siden af, han døde. Der er en mere her. Sådan, Saki. Anton! Anton, kom tilbage! Wow, han døde bare. Jeg gav ham bare et skud lige i ryggen. Sådan okay, der. Jeg laver et diasværd nu. Har du flere sticks? Ja, jeg har en pind. Okay. Jeg laver tre diasværd. Nå, okay, wow. Så er det lige meget. Wow, Saki 2 OP. Her. Wow, så flokkes I bare begge to hen. Der er altså bare sådan nogle aggressive små hunde, der bare skal have jeres mad, altså. Okay, jeg har aldrig hørt, det blev forklaret så godt før. Tak. Jeg gør, hvad jeg kan. Okay, nu fucker han sig selv op. Det var dumt. Slap af et boost. Så Grip, du skal ikke booste der. På med diamond til det der. Gør jeg heller ikke, jeg boostede dig med blue. Nå, okay. Ja. Så var han nødt til at komme ud til dig nærmest. Har du noget nok? Tak i. Sådan ja, men jeg har lige... Men ja, jeg prøver lige at finde, om jeg har et kompas. Øj, snedigt. Jeg løber efter dig, så. Så kan jeg jo ikke finde ham, den tager jo det, der er tættest på. Nå, ja. Genius. Jeg er en haddock. No! Wow. Grip too strong. Hvor er I henne af? Ja, det... Grip, jeg er sikker på, at du har masser af HP og gerne vil slås lige nu. Jeg er sikker på, at du er et deathmatch. Jeg har lige drukket en elixir, så det går nok. Altså, så er det bare usynlig. Så det plejer at være meget, meget god idé at lade Grip starte, ikke? Med angreb ind. Jamen, ikke i dag. I dag, der tager jeg den solo. Wee! Nå, jeg kan ikke fisk. Grip! Don't! Hvorfor er jeg så dårlig med den der bue? For helvede! Hvor meget liv er du tilbage? Kun halvandet eller to, eller ikke nok. Hvem mangler vi så? Hvor står Kasper og gemmer sig den lille satan? Han står derovre! Den lille sneaky ninja! Hvor står han? Han står herinde i hjørnet. Kan du simpelthen ramme ham hjem? Der. Gør han det? Nå ja, han er helt derinde. Slap af, hvor er jeg dårlig med den her bue. Slap af, jeg er et bæst. Sådan, Sakke. KG! Så tager vi andre bare nogle games. Jeg har ikke rigtig nogen musemod lige nu, så jeg kan ikke rigtig spille. Hvad har du lavet? Har du spildt noget? Jeg har væltet et helt glas cola ud over mit skrivebord. Wow. Ja. Så det var det, lidt... Det er komisk. Det var lidt fjollet. Det er komisk. Ja, lige præcis. Så det er super fedt. Så det konkluderer nok den lille PvP-video, om man ligesom vil, hvor det var, vi sad og spillede noget Survival Games. Jens havde ligesom lavet et remake af Matrix-mappet, hvor det var, han havde cuttet lidt rundt i det, vores gamle map, og fået det til at være Survival Games. Og hvis I nu vil prøve at spille det, så kan I bare hoppe ind på europvp.dk, der vil være en IP nede i beskrivelsen. Og så kan I simpelthen bare nede på jeres kompasting, når der er i joiner serveren, så går I bare ind i den, der hedder Minigames. Og så kommer I herind, og så bor I hernede på den her skilt ting, der burde I så kunne joine, hvis der er I vil ind og prøve Matrix-mappet. Så kan I jo se, om der I kan nakke alle de andre, der er herinde. Det kan også godt være, at vi kan prøve det på en,
en stream eller to. Det var så altså super hyggeligt. Jens har sat det op, og vi havde lovet, at vi lige ville prøve at playteste. Og jeg tror umiddelbart, at det virker fint. Det virker sådan nogenlunde balanceret. Der var ikke sådan for mange gister, heller ikke for lidt. Og jeg vandt selvfølgelig et par gange, så jeg synes, det er et optimalt map. det var ikke helt dumt. Anyway, smid mig gerne like, hvis du kunne lide den her video. Og ellers, så ses vi bare næste gang. Farvel.